Velkommen til en Tænkehatten video. I dag tager vi et kig på top 7 catfish historier og ulykkelig kærlighed. Hvilket vil sige, at vi i den her video tager et kig på et par forskellige historier, der omhandler catfish på den ene eller anden måde. Hvis du ikke ved, hvad en catfish er, kommer den her video til at virke meget mærkelig. Så lad mig lige forklare begrebet. En catfish er en person, som udgiver sig for at være en anden på nettet. Det kan være en mand, der leger en kvinde, eller omvendt. Husk også, at du kan blive en del af hattebanden ved at klikke på subknappen. Men lad mig ikke spille med din tid, så lad os komme i gang med videoen og starte listen over top 7 catfish historier og ulykkelig kærlighed. Vi starter listen ud med en pige, der var blevet en smule småforelsket en fyr over internettet, og de begyndte at skrive og tale meget sammen. De havde aldrig mødt hinanden i virkeligheden, men hun ville selvfølgelig rigtig gerne møde ham. Men hver gang de aftalte at mødes, skete der noget, der forhindrede ham i at møde op til aftalen. Det var dårlige undskyldninger, alt fra bilulykker til bedstemor, der er død. Og efter det var gået galt et par gange, skrev han en dag en besked til hende. I beskeden stod der, at han havde tabt sin telefon i toilettet, og at den lige præcis havde strøm nok til at sende den her besked. Ja, det... Man kan godt fornemme, at den her fyr prøvede at skjule et eller andet, men hvad? Det finder vi nok aldrig ud af. På 6. pladsen har vi en pige, der lige havde fået en ny mobil, og kort tid efter fik en besked fra et nummer, hun ikke kendte. Da hun spurgte ind til, hvem det var, fik hun at vide, at det var en ung fyr med navnet Blake, der gik på en anden skole. Han fortalte, at han kendte en pige fra hendes skole, som tilfældigvis også var en af hendes veninder. Pigen spurgte selvfølgelig sin veninde ind til det, og hun bekræftede, at Blake var virkelig, og at hun engang havde gået i skole med ham. Blake og pigen begyndte at skrive konstant, og blev rigtig gode venner. Måske lidt mere end bare venner, og de endte med at have et form for forhold. Men med tiden kom det frem, at det i virkeligheden var veninden, der var Blake, og at Blake slet ikke eksisterede. Pigen spurgte selvfølgelig veninden ind til det, men hun forklarede, at hun bare prøvede at hjælpe hende med hendes selvtillid. På 5. pladsen har vi en catfish, der lød som om, at de var en lille 7-årig pige, der havde kræft. Ja, det er specielt. Historien starter på Facebook, hvor nogle teenagepiger fandt ud af, at den her lille pige var meget syg, og de ville selvfølgelig gerne hjælpe hende. Så de begyndte at snakke og skrive med hende, dog aldrig med kamera, da pigens kamera selvfølgelig var gået i stykker. Hun fortalte historier om sin sygdom og hendes oplevelser, og der blev endda lavet en indsamling til hende. Men nu er det her en catfish-historie, så du kan nok godt regne ud, at det slet ikke var en lille pige, og at det blev opdaget, at det i virkeligheden var en teenage-tøs. Det havde dog ikke været let at opdage, da pigen havde lavet falske profiler til den 7-årige piges venner og familie, så det virkede mere realistisk. Hendes planer var at få donationer og gaver af folk, der havde ondt af hende, og det lykkedes i et godt stykke tid. Det er skræmmende. På 4. pladsen har vi en klassiker. Catfish, der prøver at stjæle dine penge på den ene eller anden måde. Vi har alle fået en e-mail fra en prins i Nigeria, der gerne vil af med alle sine penge. Man skal bare lige sende ens bankoplysninger. Men de her scammers har også andre tricks, de kan bruge, og det fandt en mand i USA blandt andet ud af. Han havde nemlig i flere år sendt flere tusind dollars afsted til sin internetkæreste, og da hun fortalte, at hun var blevet kidnappet, ja, så gik han lige til politiet, og efter noget solid efterforskning fandt de ud af, at det ikke var en hun, men en han fra Nigeria. Hvor ellers? På 3. pladsen har vi en ung model, der begyndte at skrive med en anden model, der hed Hanna. De to begyndte at skrive om modelindustrien, og med tiden blev de venner og besluttede sig for at lave noget modelarbejde sammen. Derfor aftalte de at tage til en fotograf og få taget nogle billeder i undertøj. Men da dagen kom, dukkede Hanna aldrig op. Den unge model fik alligevel taget undertøjsbillederne hos fotografen, og prøvede bagefter at få kontakt til Hanna igen. Men hun hørte aldrig fra hende. Efter det besluttede den unge model sig for at bruge fotografen et par gange mere. Men det så også det. Indtil at hun et par år efter fandt ud af, at fotografen var røget i fængsel. Fordi at han havde lavet som om, at han var en kvinde med navnet Hanna. Han havde nemlig lukket meget unge piger hen til ham, og taget billeder af dem i undertøj. Ja, yeah. Så hun endte med at finde ud af, hvem Hanna var.
På andenpladsen har vi en kvinde, der var blevet skilt, men hendes ægtemand havde meget svært ved at acceptere, at de ikke længere var sammen. Derfor oprettede han en falsk identitet og kontaktede sin ekskone på diverse sociale medier og datingplatforme. Det gik meget godt i starten, og kvinden blev da også rigtig glad for den her falske person og delte mange ting i hendes hverdag med ham. Men kvinden blev med tiden en smule mistænksom, da hendes eksmand under en retssag nævnte noget, som kun den falske person vidste. Og da han begyndte at dukke op steder, hvor kun den falske person vidste, hun var, så var hun ikke længere i tvivl. Manden blev senere hen dømt og måtte ikke længere kontakte eller nærme sig sin ekskone. Den eneste kontakt var telefonopkald til deres fælles børn. På førstepladsen har vi en mor, der fandt ud af, at hendes datter var kommet op og slås med en anden pige, der hed Megan. Derfor besluttede moren sig for at ville hævne sig på Megan. Og det gjorde hun ved at lave en falsk profil og lade som om, at hun var en ung fyr med navnet Josh. Derefter begyndte hun at skrive med Megan. Og Megan blev med tiden forelsket i Josh, og de to blev kærester. Hvorefter moderen, der lød som om, at hun var Josh, begyndte at skrive onde og rigtig slemme beskeder til Megan. Tænk som, at verden ville være et bedre sted uden hende, og at hun bare skulle dræbe sig selv. Og desværre gjorde Megan lige præcis det. Så kom vi igennem hele listen af 7 catfish-historier og ulykkelig kærlighed. Har du mødt en catfish før, eller kender du nogen, der har? Og har du nogle andre videoidéer, du kunne tænke dig at se på kanalen? Smid gerne en kommentar med det nede i kommentarfeltet. Ellers var det alt, jeg havde for denne gang. Smid rigtig gerne en like og klik også rigtig gerne på subscribe-knappen. Tak fordi du så med, og pas godt på dig selv.